I dag skal vi regne rumfang af en cylinder, og når vi har først fået regnet rumfanget af cylinderen, skal vi gerne få vores regner til at regne den anden vej ved at have selve rumfanget til at finde cylinderens for eksempel radius. Vi skal rumfanget. Til rumfanget af cylinderen kunne man bruge en diameter. Lad os sætte den her til 12. Når man har, så er det også en god idé at regne radius. Når vi har radius, det er jo diameteren delt 2. Når vi også har en radius, skal vi også have en højde på vores cylinder. Højden på cylinderen, den kunne for eksempel være 5 cm. Rumfanget. Vi skriver rumfanget af cylinder. Så skriver vi rumfanget her. For at regne rumfanget, siger vi, starter med lige med, det er jo radius. Det er altså anden ganget med pi. Det skal sådan der. Ganget med højden. Så har jeg fået den til at regne et rumfang. Men hvis nu jeg ikke er helt tilfreds med det. Jeg har fået at vide, at jeg skal lave mit rumfang til at blive til 700 kubikcentimeter. Men jeg skal stadigvæk have den samme højde. Hvad søren skulle radius så være? Jeg kunne jo prøve mig frem til at sige, at skal den så være 13 cm, eller skulle den være 14 cm. Det var for meget. Jeg kunne prøve mig frem indtil det lykkes, eller man kunne blive regnearket om det. Jeg går hen, klikker heroppe foran, data, og herhen, hvor der står what if analyse, og siger målsøgning. Så ser den her, er det den her celle, der skal også om angive celle P7. Jeps, det er den. Den vil jeg gerne have lavet om til 700 ved at ændre på min radius. Fordi det var jo den højde, ville beholde, med radius ville jeg lave om. Så ser jeg på. Den kunne så ikke lave om på radius, men den kunne lave om på diameter, og så laver den også om på radius. Jeg kunne også sige, at jeg skulle stadigvæk have et rumfang på 700, men det var højden, jeg ville prøve det om på. Lad os prøve på tryde en gang. Jeg er stadigvæk højden på 5 og 7. Vi siger what if, målsøgning. Den skulle være på 700. Og jeg skulle ændre på højden nu. Så har jeg en ny højde. Nye tal, den har regnet mig frem til. Prøv selv at lege med det. Det kan give mange muligheder, og det er mange steder, man kan regne på den måde.